alle sammen, og velkommen til den video. Ja, i dag der har vi Mille med. Det er ikke sådan, hun ser rigtigt ud, bare lige. Ja, det er det virkelig. I kan ikke se det. Men ja, jeg havde fødselsdag i onsdags, og har haft familiefødselsdag i dag. Det er sådan lidt, jeg kigger over med dig, men min iPad står der, men I kan alligevel... I kan ikke... Mille, hold lige. Ja, men så nu vil jeg bare vise, hvad jeg har fået. Okay, jeg tror, jeg starter med det, jeg fik af min bedstemor og bedstefar. Min bæse. Min bæser. Shit. Og Mille har altså... Nogle af tingene har Mille faktisk ikke set. Nej, okay, så det første, jeg har fået... Det, jeg skal lige være sikker på, at der ikke står deres navn. Ja, det er bare sådan et gavekort. Man kan ikke se det. Det her det er et gavekort til en shoppetur med min bedstemor, hvor der opfyldes indholdende opfyldelse af et par gaveønsker og lidt godt at spise et sted i byen. Ja. Og så fik jeg et par sydsko af dem. Ej, mit kamera er dårligt. Mit kamera er fucking dårligt. Det er sådan virkelig sløret. Ja. Ja. Så ja. Og så af min onkel, der fik jeg 2 puder. Ja. Og den fik jeg 2 af. Så det er jeg virkelig glad for. Og ham, der fik jeg også et gavekort til Land og Fritid på 400 kroner. Og det er på 400 kroner, og så, ja, min onkel, han skulle også have været med. Ja, og det er for, ja, min onkel og min tante, de var blevet syge, så de kunne ikke komme, så derfor gaver af i på fredag, så enten så laver jeg sådan en short, eller så må vi se, hvad jeg ellers laver. Eller så laver jeg et opslag, eller et eller andet pis. Det må man ikke se. Ja, men det er fordi, de blev syge. Ja. I dag er det lørdag den... Ja. Okay, så ja. Ja. Det er lørdag den 15. Ja. Okay, så jeg har ikke fået mere i dag. Så ja, nu tænker jeg bare lige at gå videre til den næste. Så har min ene søster har fået sådan et biotin. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Sådan, der var en deo, men den har jeg i min idrætstaske. Så er der sådan en her creme, og så 2 af de her cremer. Så. Det ved jeg ikke. Ej, jeg ved det er noget til ansigtet. Okay. Og at min samme søster, der fik jeg sådan min nye yndlingsfluse, som er den her. Sådan en strik en. Så den tager de på. Jeg tog den af, bare for at jeg kunne vise den til jer. Jeg ved godt, jeg må den. Yeah, I know. I just know. Godt. Ja. Okay. Og min søster, der fik jeg også sådan en, oh my god. Sådan en her lyserød strik. Men den er for stor, så den skal jeg lige have byttet. Ja, men min søster sagde, at der var lidt af dem. Okay, så er min anden søster, fordi jeg har 2 storsøskende, og jeg har faktisk ikke fået noget af min lille søster. Nej, men hun kan da godt lave en tegning, eller få noget, eller købe noget, hvor mine forældre de har købt det. Altså. Men ja, så fik jeg sådan et her pandebånd. Så ja. Ja, og så, ja, sådan, og så
Så kan jeg også bruge det til, at når Mille kommer herhjem, så kan jeg stikke hende ned med den. Ja, videre. Videre. Okay, så ja, og hende og den... Ej, nu døde. nej, prøv lige at vente den om. Ja, sådan jeg kan se det igen. Nå, ja, okay. Men du er jo en søster. Ja, men du er jo stadig en søster. Okay, og den samme søster, som jeg har fået det her pandebånd af, hende har faktisk fået 4 gaver af. Oh my god. Og så jeg fik også det her make-up børste sæt ting-agtigt. Og så fik jeg Mille 10 stille. Og så fik jeg sådan en her vatrundels dispenser. Ignorer lige, hvor dårligt vatrundellerne lige er lagt ind. Okay, og så og den samme søster, der fik jeg også de her opdeler ting. Jeg ved ikke, om I kan se det. God damn! Sådan der. Sådan der. Okay, og så hold din kæft, Mille. Og så er min mor og min far, der fik jeg den her lyserøde hvide t-shirt. Nej, det er ikke en t-shirt, det er stadigvæk en trøje. Hvide trøje. Og den er rigtig god. Ej, Mille, det er godt, man ikke kan høre dig. Okay, og mine forældre, der fik jeg også de her ridehandsker, bare meget basic sorte ridehandsker. Og så har vi glemt det bedste til sidst. Ej, jeg havde lige glemt det. Ej, det er jo okay, det der Mille. Ja, Mille. Okay, jeg har fået den her ridehjelm. Wow. Skulle det ikke være franske negle? Men ja, den er jeg virkelig glad for. Så ja. Mille, hold kæft. Jeg skal lave en afslutning på min video. Så ja, det var bare alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.